Hej. I dag er jeg taget ud på en ny rute i Gribskov, som jeg slet ikke er gået på før, tror jeg. Og det har inspireret mig til det her lille tema, som jeg vil fortælle om på den her video, i forhold til vigtigheden af, at vi betræder nye stier, at vi går nye veje, at vi hele tiden søger at finde nye veje i forhold til det, vi altid plejer at gøre. Og i den her tid, hvor verden som helhed hele tiden finder nye veje eller ændrer sig i et omfang, vi slet ikke forstår, så bliver det vigtigere end nogensinde at forberede os på og have nemmere ved at være fleksible. Have nemmere ved at gå til højre, selvom vi egentlig havde regnet med, at vi skulle gå til venstre. Begynd at gå lige ud, selvom vi måske egentlig var ret sikre på, at vi skulle stå stille, og så videre, og så videre. Så jeg oplever, at det er ikke bare nu, hvor verden er meget, meget mærkelig og under en konstant forandring i et tempo, vi nærmest ikke har oplevet før, men også når verden begynder at blive måske lidt mere normal, eller at de her store udfordringer, vi har lige nu i form af corona og alt, hvad det medfører, når de ikke længere har deres greb lige så meget i verden og i os, så bliver det også rigtig vigtigt, som jeg oplever det, at vi begynder at kunne træde nye stier. At vi ikke bare begynder at gå fuldstændig tilbage i de samme spor, som vi kom fra. Det er fint at gå tilbage i de spor, som vi kan mærke virkelig er sande og virkelig føles rigtige for os. Men det er samtidig også en oplagt mulighed for at finde ud af, er der nogle spor, der ikke længere tjener os? Er der nogle spor i dit liv, som fører blindt? Er der nogle blinde veje, som du faktisk ikke har lagt mærke til, er blinde, før du sådan begyndte ikke lige pludselig at kunne gå ned af dem længere? Så på den måde er det her virkelig en tid til refleksion, og en tid til ikke bare at reflektere, ikke bare til at være stille, men også en tid til at begynde at bevæge os af nogle nye stier, af nogle nye veje, at beslutte os for nye handlinger, som ikke bare fører det samme sted hen igen og igen og igen. Jeg håber, du er blevet inspireret, og jeg håber, at du virkelig har lyst til at begynde at gå, hvis du ikke allerede gør det, så begynd at gå nogle nye veje i dit liv.